Na nézzük, Takács Zoltán és Sebők Zsolt egymással szemben. Sebőknek voltak már óriási gravúrjai, és van még egy! De aztán itt mit mondom, egy gól! Hát ez hihetetlen! Ez hihetetlen! Gyurica! Ez nem igaz! For anden gang skruede jo til 1-0. Og se om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller den kort til. Nej. De har stort overskud her i aften. Brøndby, det er smart lavet det der, og så altså Morten Duncan, der får lov til at indøve finte. Men Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side. Ja. Hoffmann, men... nærmest en ydmygelse af Vejle-spiller, det her. Det må man sige. Det er så på negativ film. Jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig, fordi de har det overskud.